check. Ja, til... Jeg render bare ind mod midten af supermarkedet. Ja. Yeah. 15 minutter tilbage. Jeg skal lige have det der fucking visir op. Eller prøv at vente, jeg beholder sgu nede. Lige til at starte med. Indtil der kommer et skud eller to i den. Åh, oh, jeg vil gerne ned. Hvad fandt du? Bitcoin. Og endnu en. Lad mig lige rette det. 2 bitcoins. Oh my god. Fucking heldige dyr, mand.